Velkommen til en særudgave af Brøndby Lyd. Det er Brøndby Lyd både i lyd, som I kender det, men også på, på video. Jeg sidder her i Torpedo Moskva, Lausen, tror jeg, den hedder. Det er i hvert fald på Brøndby Stadion, og jeg har fået rigtig fint besøg af en legende i Brøndby IF. Han hedder Ole Bjur. Jeg tror ikke, at jeg behøver introducere ham nærmere for jer, som sidder derude og ser eller lytter med. Ole, velkommen til. Jo, tak. Hvordan har du det egentlig med at blive præsenteret som legende? Ja, men der var faktisk også lige en artikel her i Ekstra Bladet for et par dage siden, hvor det også kommer frem, og det er jo sådan lidt surrealistisk, fordi det er jo ikke sådan, jeg ser mig selv overhovedet. Men altså, okay, det tager vi med. Og det er jo, du er en ud af 10 her i Brøndby Lyd. Vi laver 10 legendeinterviews i samarbejde med Otset, som så både kommer ud som lyd og billede. De første to, det var med Kim Vilfort og Søren Kolding, ja. Og dem bad jeg om at udpege, hvem de synes er den største Brøndby-legende. Så det vil jeg egentlig også spørge dig om. Hvem synes du egentlig er den største legende i Brøndby? Ej, jamen det er svært. Altså, jeg synes, det er jo et spørgsmål, jeg har fået mange gange. Og for mig, jeg tror altid, Brøndby har altid været et kollektiv for mig. Altså, vi har jo aldrig været et hold, hvor vi ligesom har haft de her sådan en kæmpe stjerne, og så en række vandbærer et eller andet sted. Det har altid været kollektivet, der har været stjernen, så derfor så vil jeg ikke sidde og pege en ud. Det er klart, Kimmer er selvfølgelig noget særligt her, fordi han var der de fleste af de år, jeg spillede, og var der også mange år inden, og han var anfører osv., så det er klart, det er selvfølgelig en af de spillere, som fylder rigtig meget. Men det her med ligesom at tage ham helt ud og sige, det er den største, det synes jeg også på en eller anden måde vil være for meget, fordi der har været så uendelig mange andre fantastiske spillere, som jeg har fået lov til at spille sammen med, så skal vi ikke bare sige, at det vil jeg helst ikke sætte navn på. Ingen over klubben. Ingen over klubben, lige præcis. Det er egentlig meget fint. Omdrejningspunktet for de her legende-interviews, som vi kalder dem i daglig tale, det er min største kamp. Så derfor så har du også haft lektier for, og det har været en svær lektie, kan jeg forestille mig, at du skulle udvælge din største kamp i Brøndby. Hvilken kamp har du valgt? Jamen, jeg har jo valgt vores kamp over på Anfield mod Liverpool tilbage i 95, og det er jo så snart 25 år siden, kan man sige. Og ikke fordi, at det specifikt var min bedste kamp, fordi der tror jeg godt, jeg kunne finde nogle andre, også nogle større kampe, eller ikke større kampe end den, men store kampe osv., men på en eller anden måde, så er det en kamp, som bare, ja, det er måske den enkeltstående største kamp i klubbens historie, i virkeligheden. Fordi det var så stort et resultat, som det var. Og så var det også en kamp, som markerede et eller andet peak, et specielt øjeblik på et hold, som vi ligesom havde bygget op over nogle år, og som ligesom gjorde, at vi igen kunne sige, jamen, fra jeg kom, hvor Brøndby havde været i semifinalen mod Roma tilbage i 91, og så havde vi ligesom været på en rejse, også europæisk, jamen så kunne vi så ligesom sige, jamen nu er vi egentlig tilbage igen, nu er Brøndby igen en faktor i Europa, sådan rigtig for alvor. Og så spillede jeg jo, synes jeg også selv, trods alt en rimelig god kamp derovre, så derfor så endte vi der. Ja, lad os lige sådan få sat rammerne for den her kamp. Det hold, I havde i den sæson 95-96, hvad var det for et hold? Hvis man kigger ned på papiret, så ser det ret vildt ud, når man kigger i dag. Ja, men det var jo også, det var jo et superhold, ikke? Altså, det var jo et hold, som var bygget op over nogle år. Det var et hold, som var på det tidspunkt var enormt sådan sulten efter succes. Vi var enormt optaget af, at vi skulle ligesom for alvor bringe klubben helt tilbage til der, hvor den havde været, inden mange af os i virkeligheden støttede til. Så det handlede både om at vinde mesterskab, men det handlede også om at få succes i Europa. Og Ebbe selvfølgelig ind som træner, vi havde ligesom fået kørt vores 4-4-2 ind, vores presfodbold begyndte at sidde, hvor det skulle. Men vi var også et hold, som skabte enormt mange chancer, og offensivt måske også kunne nogle ting, som de tidligere Brøndby-hold ikke kunne helt på samme måde. Så altså et enormt sjovt og spændende hold. Ikke et hold, som var sådan helt færdigt, men et hold, som virkelig var ved at finde sit peak. Var det også et hold, som du husker det, hvor det var kollektivet, der var stjernen, eller var der sådan nogle enkelte spillere, hvor du kan huske, at det var... Nej, det var kollektivet, synes jeg. Jeg synes ikke, at vi havde... vi havde fantastiske spillere på holdet, altså hele vejen rundt, sådan set, men vi havde ikke de der sådan superstjerne. Klar, vi havde nogle landsholdsspillere, som selvfølgelig naturligt, altså på den måde ligesom var de store navne, hvis man kan sige det sådan. Men altså, jamen du kan jo bare tage Kim Vilfort selv, altså han er jo kollektivets mand, han er jo en holdspiller om nogen.
Og han var måske det største navn, så det er klart, når det største navn først og fremmest er en holdspiller, jamen så sætter det ligesom også sit præg på hele, på hele kollektivet, men jo fantastiske spillere, synes jeg, hele vejen rundt, der var på holdet. I runderne inden Liverpool, der var, hvad hedder det, Grifas? Dem kan jeg ikke engang huske. Jeg slog mig også op og tænkte, det kan jeg sgu heller ikke rigtig huske. Men Lillestrøm derefter, det husker du? Ja, dem husker jeg, og jeg mener, vi tager til Norge. Jeg kan ikke huske, om vi spiller 0-0 deroppe, eller vi vinder 1-0. Det kan godt være, vi spiller 0-0, så vinder vi 3-0 her. Og er jo ikke i problemer på noget tidspunkt. Så på den måde, så kom vi egentlig relativt let igennem, og så lige pludselig, så var de der jo så i lodtrækningen. Sidder man og ser sådan en lodtrækning sammen? Kan du huske det? Nej, vi sad ikke og så den sammen, det husker jeg ikke. Men man følger den selvfølgelig og får så at vide, at det er Liverpool, vi skal møde. Og det var bare sådan lidt, wow, det bliver vildt det her. Året inden havde vi mødt Arsenal, og året inden der havde vi mødt Dortmund. Altså så på den måde, så var vi jo sådan lidt som, det var ikke sådan fuldstændig uvant for os at møde hold på den sådan helt store internationale klinge, men Liverpool er noget særligt, altså, og i Danmark noget helt ekstraordinært. Så derfor så var det en kamp, vi glæder os til. Ja, fordi så trækker man Liverpool, og som du siger, de har en eller anden særstatus i Danmark. Der er mange Liverpool-fans i Danmark. Ja. Altså, var der også det på jeres hold dengang? Kan du huske, om det var noget særligt, at skulle møde Liverpool for jer også som spiller? Altså, jeg husker det ikke som, at folk var sådan fans og sådan benovet. Altså, det var slet ikke der, vi var, vel? Altså, vi var jo der, hvor det var, vi skulle videre. Altså, vi skulle jo ud og slå dem her i virkeligheden over to kampe. Så det var rigtig meget det handlede om. Men det er klart, selvfølgelig bliver det noget ekstraordinært, når det er, at man skulle ud og møde en af de her giganter, som Liverpool jo er, når det er, vi kigger også sådan internationalt, så er det jo en af de 6-7 største klubber i Europa og i verden i det hele taget. Og det er klart, det er selvfølgelig noget, man glæder sig til og ser frem til, men ikke med en benovelse, mere med en agerighed om, at okay, det er en stor udfordring det her, men det kan vi godt løse. Det havde vi i hvert fald en tro på. Ja. Hvad var Liverpool, altså nu har de jo ventet 30 år på et mesterskab og endelig fået det, men hvilken status havde Liverpool ligesom dengang, altså hvor store var de, hvor gode var de i forhold til? Man skal jo huske på, at Liverpool kom jo op igennem, altså klart, Heysel tilbage i midten af 80'erne gjorde jo så, at de blev udelukket for europæisk fodbold i en periode osv., men stadigvæk i Premier League, som det jo ikke hed dengang, der hed det vist bare den engelske første division, der var de jo stadigvæk alt dominerende op igennem, til og med 91, tror jeg, hvor de vinder deres sidste mesterskab, og så falder de så lidt, men er jo stadigvæk en kæmpe klub på det tidspunkt, og jo stadigvæk et superhold, men på det tidspunkt, der er United, tror jeg, sådan ligesom gået forbi dem, og der er ligesom United, der sportsligt dominerer i England, og Liverpool er ligesom faldet lidt ned på den måde, men det er jo, når man spiller de her kampe mod de klubber her, så er det jo ikke nødvendigvis så meget selve holdet på det tidspunkt, fordi det kan også være, at man møder topholdet, men som så har to karantæner og tre skader. Og så der, du ved, på den måde, så har hver kamp jo sin historie. Så det her, det handler bare rigtig meget om, det er Liverpool, vi skal møde, altså som havde domineret europæisk fodbold i en lang årrække, indtil de blev udelukket, havde domineret i to årtier nærmest, havde fuldstændig siddet på den engelske første division, så på den måde, så var det jo en kæmpe klub. Og lodtrækningen, ville det jo så således, at I skulle slutte på udebane. Ja. Altså sværere bliver det jo ikke. Nej. Men I spiller så 0-0 i den første kamp. Det er rigtigt. Hvordan husker du det, den kamp? Jamen, som en meget lige kamp i virkeligheden. Ikke så mange chancer, sådan en lidt taktisk affære, meget tempofyldt et eller andet sted. Vi har nogle få muligheder i kampen. Liverpool har endnu mindre, tror jeg, i virkeligheden. Og derfor så ender den egentlig meget fortjent 0-0. Var det jeres gameplan? Altså, nej. Vi ville ud og skabe et resultat. Men måske lidt for benåret i starten. For måske ikke trods alt lagt helt det tryk på, som vi gerne ville. Og skal ligesom også lige finde os til rette mod det her hold, som jo også havde nogle individualister, som var livsfarlige, hvis det var, vi gav dem for meget plads og udebanemål og alle de her ting her. Så vi var... Altså, vi sad egentlig med en meget god fornemmelse efter kampen og siger, okay, 0-0, ja, jo, vi ville selvfølgelig godt have haft mere, men vi er stadigvæk med i det her, og har altså et okay udgangspunkt for returkampen. Ja, men det skulle spilles på Anfield, og er der noget, Anfield er kendt for, så er det jo de her europæiske aftener. Ja. Hvordan forholder man sig til den udfordring at skulle
skulle derover og levere et resultat? Jamen det, vi forbereder os jo, som vi normalt gør i de her sådan de europæiske kampe, samles nogle dage før med nogle overnatninger, ser noget video, snakker og selvfølgelig også kigger lidt på den første kamp, og så derfra får vi ligesom skudt os ind på, hvad er det, vi skal her. Men det er klart, du kan ikke forberede dig på det pres, du kommer under, når det er kampen, så starter et eller andet sted, vel? Hvordan du bliver overfaldet derovre, at du er i en ny omgivelse, du er på deres hjemmebane. Så den der øvelse, der ligger i at komme sådan helskindet igennem de første 10 minutter i kvarter, og så stille og roligt på den måde for at arbejde sig ind i kampen, det var klart. Det er noget, man snakker om, men det er noget, som kan være rigtig svært at forberede sig på, når man først står der. Men altså forberedelsen til kampen var jo, som den typisk var til de der europæiske kampe. Vi havde også masser at se til i Superligaen. Så der var... Ja, det var bare en europæisk kamp, som kom ind imellem andre kampe et eller andet sted, så lige pludselig så var den der bare. Ja. Og lige pludselig så stod vi der. Ja. Hvordan, altså sådan omgivelsernes reaktion på den her kamp, altså kan du huske, var I totalt undertippet? Hvordan var ligesom stemningen inden det her returopgør? Ja, ej, vi var undertippet. Altså vi var undertippet hele vejen rundt. Der var ikke nogen, der troede, at vi kunne gå over og gøre det der. Slet ikke andre end os selv. Altså... Vi havde selv en rigtig god fornemmelse, og så kan det være, at der var nogle af vores fans og sponsorer og sådan noget, som var med derovre, som også troede på det. Men det var jo også kun os, altså, fordi jeg mener, Brøndby mod Liverpool, altså Liverpool på hjemmebane, 0-0 i den første kamp, selvfølgelig går Liverpool videre. Sådan er det jo, sådan ville det jo også være i dag. Men du ved, altså det der med at være undertippet, det er jo nogle gange en ret god ting et eller andet sted, specielt hvis det er, man så alligevel selv kommer med en anden selvtillid. Og en helt anden tro på, at det rent faktisk kan lade sig gøre. Og den havde vi i holdet. Ja. Når man går ind på Anfield, så har vi set de her billeder enormt mange gange af, hvad hedder det, This is Anfield-logo, ja. som folk lige har en tendens til at klappe. Altså, ja. Gjorde du også det? Nej, jeg klappede ikke på det faktisk, ja. Men der var andre, der gjorde det. Men Anfield er et fuldstændig fortryllende, magisk stadion at spille fodbold på. Det må man bare sige, at altså atmosfæren, der er der, akustikken, fornemmelsen af fansene og så videre, det er absolut på den måde det bedste stadion, jeg nogensinde har været på. Og jeg synes også, man fornemmer det, når man ser dem spille i dag, selvom de så har udbygget det lidt. Det er stadigvæk, synes jeg, med længder, den følelse, man får, når man sidder og ser dem også på tv i dag, det er ligesom det stadion, der kommer helt ind i stuerne. Og som spiller, der var det bare helt fuldstændig fantastisk at være derovre, det må jeg sige. Det var det virkelig. Ja. Jeg ved godt, man ikke kan sammenligne det nuværende Liverpool-hold med dengang, og der er sket meget og sådan noget. Men kan du alligevel godt sidde, når du ser Liverpool lave sådan et resultat, som mod Barcelona for eksempel, hvor de vinder et helt umuligt udgangspunkt, og sidde og tænke, altså, de har magiske aftener derovre, I gik sgu over og leverede det praktisk talt umuligt. Men helt sikkert, altså, you never walk alone, du ved, altså, det er bare sjælen og ånden på det stadion, ikke? Og de har jo, altså, på mange måder er der også nogle ligheder mellem Brøndby og Liverpool et eller andet sted. Der er jo sådan et eller andet slægtskab i forhold til fansene og den samhørighed, der også er imellem fans og klub og fans og spillere. Og netop hele det her tema omkring you never walk alone og så videre, så man ved bare, at det er et stadion, hvor alt kan ske på en eller anden måde, fordi at du får den der synergi ind imellem dine fans og dine spillere. Men vi var så heldigvis, eller vi var dygtige, og vi var også heldige nok til ligesom at kunne bryde det på en eller anden måde og skabe en anden type kamp, end de måske normalt ville have forventet. Ikke? Ja. Ja, for hvad er det, der kampen går i gang, dommeren fløjt op? Hvad sker der? Hvad er det for en kamp i Jamen altså, vi bliver jo bare trykket fuldstændig i bunden, ikke? Altså, vi kommer jo med 200 km i timen, og vi gør alt, hvad vi kan for at stå imod. Men jeg tror, der spillede under 5 minutter, så kommer der så et indlæg ud fra venstre side, Ian Rush scorer, og jeg står bare og tænker, nej, det skete ikke det der, vel? Altså, det må, ej, det var bare det var, lige præcis, ikke skulle ske, ja. Det, der ikke skulle ske. Og det når jeg tænker indtil, så lige pludselig, så kan jeg så se ud på linjevogteren, og han så har vinket den for sig. Jeg tænkte, puh, man, det er jo simpelthen et mirakel. Fordi den dag i dag ved jeg ikke engang, om der var offside, men det har hvert fald været meget, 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 meget marginal. Men det gav selvfølgelig lige det der, okay, det går alligevel. Der fik vi virkelig en forskrækkelse. Vi er nødt til at komme op i gear her, altså vi er nødt til at holde dem væk på en anden måde.
Og så stille og roligt, så får vi arbejdet os ind i kampen, og efter de første sådan 10 minutter kvarter, jamen så begynder vi stille og roligt at få bedre fat, og vi har egentlig nogle okay sådan angreb, også i starten af kampen, hvor vi ligesom også lige kommer op og får truet dem lidt, kommer op til nogle fornuftige afslutninger. Jeg tror, Allan har været i hvert fald en eller to, hvor vi får spillet os fint igennem, hvor han egentlig kommer igennem til nogle okay kvalificerede afslutninger på kanten af feltet osv. Så det var ligesom med til at sige, okay, fint. Nu begynder vi stille og roligt at have en kamp her, hvor, som ligner den, vi havde i København, som er en mere lige kamp, og hvor vi selvfølgelig så på et eller andet tidspunkt skal gribe vores muligheder. Kunne I mærke på Liverpool-spillerne, at det frustrerede dem, som kampen skred frem? Ja, jamen, ja det, jeg tænkte ikke så meget over det et eller andet sted. Som sagt, så fornemmede jeg bare, at vi begynder at have fat her. Men det var hele tiden med den der bekymring, fordi de har de spillere, de har. Altså, vi skal godt nok være opmærksom her, fordi ellers så kommer vi bagud. Hvis vi først kommer bagud, så ved vi godt, så bliver det virkelig, virkelig, virkelig svært at komme tilbage. Så det var det der med at holde 0-0, og så håbe på, at der lige pludselig dukker en mulighed op undervejs. Ikke? Og der kom muligheder undervejs, men det var så først langt ind i kampen, at vi tog den. Ja, lad os gå til det. Så kom der lige en hårpragt op i Liverpools felt, og så synes han, at bolden den skulle kaste den. Hvordan husker du altså målet? Jamen altså målet er jo, det er jo efter et hjørnespark, som jeg jo selv sparker, så på den måde så husker jeg det rigtig, rigtig, rigtig godt i virkeligheden. Et hjørnespark ud fra vores højre side, som jeg normalt altid vil sparke, hvad skal man sige, ud af skruet, fordi det var det, vi arbejder rigtig meget med, ud af skruet hjørnespark fra den side, sætte nogle screeninger derinde, og så få Dan, typisk få Dan, i position til ligesom at kunne hætte. Men af en eller anden årsag, og det kan man også se på billederne, så vælger jeg at sparke et halvdækkende vridspark, sådan mere behersket, mere svævende ind. Og jeg kan stadig ikke fortælle, hvorfor jeg lige præcis der gjorde det, for det gjorde jeg stort set aldrig, men lige præcis der tænker jeg, der er det bare det, der skal til, så Dan kan få et så let hovedstød som muligt på en eller anden måde. Og ja, så er det jo også sådan nogle gange, når man sparker de her dødbolde, når man rammer bolden, så ved man godt, bliver det her godt, eller bliver det skidt. Og jeg vidste godt, den ramte jeg, som jeg skulle. Så nu var det op til Dan at gøre det færdigt, og det må man så sige, det gjorde han så også med maner. Ja, det gjorde han. Ja. Bare eufori, da det er, han skulle. Nej, det var helt vildt, ikke? Altså, det var jo helt vildt. Men igen, synes jeg også, en sådan meget logisk konsekvens af, at vi havde spillet en god kamp, og vi havde godt fat, og vi nærmede os stille og roligt. Altså, vi forsøgte også at tage vores chancer, vi kom også tættere på. Og igen, vi var gode på dødbolde, vi havde rigtig, rigtig dygtige spillere, vi havde også Per Nielsen derinde, vi havde Kim Vilfort osv., så vi havde flere strenge at spille på, men selvfølgelig Dan i særdeleshed. Så da det kommer til hjørnespark, der har jeg har faktisk en ret god fornemmelse, da jeg går ud og sparker, og jeg tænker, okay, det kunne godt være, altså det kunne godt være nu, at vi skal score det her mål her. Ikke? Ja. Kan du lige sætte nogle flere ord på Dan Jækken? Altså den ikoniske frisyre og målet der i Liverpool er jo ligesom sådan blevet billedet på Dan Jækken. Hvad var han for en karakter? Jamen Dan var jo først og fremmest var han en super god fyr og en kanon spiller, men han var jo også sådan en lidt eftertænksom, nærmest filosofisk kunne han også godt være indimellem, med en meget, meget speciel humor, som var rigtig fed. Og eftersigende også en meget speciel musiksmag. Jeg tror, han var til sådan noget dødsmetal, faktisk. Du ved, så sådan en person, der var altså lidt svær at putte i bås i virkeligheden. Ikke? Og så havde han jo det her syngende norsk, som han jo talte. Så, men super fyr hele vejen igennem, og virkelig dygtig spiller. Ja. Efter målet, så skulle I, vidste I godt, nu handlede det om at køre den hjem. Ja. Ja. Det er klart, så kommer presset jo til sidst fra dem. Men på en eller anden måde, så var det jo også det, vi havde fået bygget op over en lidt længere tid. Altså et virkelig, virkelig stærkt forsvar, vi havde Risser med os. Vi havde Per, vi havde Kolding selvfølgelig, Dan nede bag, vi havde Vilfort også. Altså vi havde spillere, Allan også, Allan Nielsens Ravn også, altså som virkelig kunne tage fra og virkelig slås et eller andet sted. Og så bliver det jo den her kamp, og Liverpool bliver mere og mere desperate, kaster alt frem et eller andet sted. Lige pludselig så begynder vi at få nogle kæmpe chancer op i den anden end, som vi så heller ikke scorer på. Så derfor så gik den jo helt til enden et eller andet sted. Men
jeg husker dem som værende, altså de blev farlige, men de nåede aldrig rigtigt at få den der helt store, kæmpe chance til sidst et eller andet sted. Der fik vi ligesom afværget det. Ja. Og så var det ret fedt at lige høre dommeren fløjte af til sidst der, ikke? Ja, var man udmattet efter sådan en omgang? Der? Fuldstændig, altså fuldstændig mentalt og fysisk, men jo også høj. Altså, vi var også høje, da vi kom ind i omklædningsrummet. Altså, vi sad der, og man, selvom man var træt, så følte man sig ikke træt, vel? Og så er det jo altid sådan også, altså det er jo ikke sådan, at man så kommer ind og sidder der og tænker, åh, hold op, nu har vi lavet et historisk resultat. For os var det jo bare, vi har vundet. Altså, ja, vi har bare det var det, vi ville. Det var det, vi ville. Vi har ude at spille en kamp, vi har vundet, vi er videre, det er fint. Og så er det faktisk først i dagene efter, også når man ligesom lige læser aviserne og mærker det på omgivelserne, man tænker, okay, det var ikke bare lige. Det var faktisk Liverpool, vi overslog der. Ja. Så men det er den forskel, der nogle gange kan være. Ja. Kan du huske, om du byttede trøje med efter kampen? Nej, jeg byttede ikke trøje. Altså, det har jeg ikke gjort så meget, faktisk. Gjorde mig ikke så meget i. Og jeg ved ikke, om det er nok, fordi jeg var så meget inde i kampene på en eller anden måde, så det var ikke noget, jeg tænkte over. Vel? Løb ikke og tænkte, åh, Ian Rush, ham skal jeg lige... Nej, altså slet ikke, vel? Altså, slet ikke, vel? Og hvis det var, vi havde tabt, hvilket vi jo også gjorde i nogle af de her europæiske kampe, jamen, så var jeg sådan mere... Så var jeg bare sur et eller andet sted, så var jeg bare ind. Så nej, jeg er ikke lige den spiller, der har flest af de her trøjer her. Nej. Var det noget med, at Liverpool-fansene også klappede af jer efter kampen? Ja, det gjorde de. Det gjorde de virkelig. The Cup, der ned bag det ene mål der, som er den her også legendariske tribune, der klappede de os faktisk hele vejen rundt nærmest på banen, da det var, vi ligesom lige gik ned til vores egen fans, og så klappede de, og så gik vi så ned til dem selvfølgelig og klappede, inden vi sådan gik ud på en eller anden måde. Så det var også noget af det, der var med til at gøre det til en helt enestående oplevelse. Og igen noget af det, der også gør Anfield og de fans, der er derovre, til noget helt særligt i fodbolden. Det vil jeg sige, det er aldrig glemt. Jeg får lidt gås ud. Jeg kan slet ikke sætte mig ind i, hvordan det må være at opleve. Ja, men det var... Det er altså den respekt. Ja, men det kom da også bag på os. Fordi det var ikke lige det, vi havde forventet et eller andet sted. Vi havde nok forventet, at de ville pive deres egne, eller... være sur på os, eller hvad ved jeg, jeg skyndte sig ud, men det gjorde de ikke. Der var faktisk en meget, meget stor del af dem, der blev siddende, og så ligesom klappede os ud af banen der. Det er heller ikke noget, jeg har oplevet, hverken før eller siden. Ole, det var fedt med en tur ned af Mindernes Allé, både i Danmark og i Liverpool på Anfield. Nu skal vi tale lidt mere generelt om din tid i Brøndby. Ja. Du kom til i 91. Det er rigtigt, ja. Mit fødeår. Nå, okay, ja, der kan man bare se. Fra Vandløse? Ja. Hvad var det for en Brøndby, du kom til dengang? Jamen, det var jo et Brøndby, som var danske mestre, som lige havde tabt den her berømte semifinale mod Roma tidligere i foråret. Så det var jo en klub, som var på absolut toppen, kan man sige. Både sportsligt, vel også økonomisk, og altså nærmest på alle niveauer. Der var det suverænt den største klub i Danmark, og det bedste hold et eller andet sted. Der sker selvfølgelig det her, man sælger jo et par spillere, et par nøglespillerne selv, Lars Olsen tror jeg, man får solgt. Man får solgt Peter Smarkel, mener jeg også, man sælger der. Ben Christensen sælger man. Så man sælger selvfølgelig også nogle virkelig store profiler. Og får så købt nogle nye spillere ind. Men du ved, altså jeg kommer over til en trup, som bare er spækket med altså kanonspillere hele vejen rundt. Ikke? Altså virkelig, virkelig, virkelig topspillere, ikke? Fra A til Z. Så det var ret vildt. Ja, og hvor var du selv i din karriere? Altså, hvad var du for en type dengang? Jamen, jeg var jo sådan den der sådan lidt, stadigvæk lidt unge, letbenet individualist, hvis man kan sige det sådan, i Vandløs, som ligesom havde en relativt fri kreativ rolle, og både kunne drible og selvfølgelig score lidt mål, og fik også lagt op til nogle mål, og havde kommet fra en vild god sæson, altså både for mig selv, men også for Vandløs, hvor vi var meget, meget, meget tæt på at rykke op. Spillede en næstbedstræk på det tidspunkt. Var meget, meget tæt på at rykke op, og jeg selv tror, jeg fik vist en eller anden kåring som første divisions bedste spiller, tror jeg nok. Så jeg kom jo med masser af selvtillid. Man var også godt klar over, at jeg kom ud til en vild, vild stærk trup, men man havde en fuldstændig klar tro på, at hvis jeg spillede op til det, jeg kunne, og lagde alt det, jeg havde ind, jamen så ville det også være nok til at kunne spille mig ind på holdet, hvilket det også viste sig at være. Ja. Var det Per Bjerregaard dengang, som kom ud til Vandløs og prikkede dig på skulderen? Hvordan fungerede det, da du skulle... Jamen, jeg blev ringet op. Det var faktisk Finn Andersen, direktøren, men Morten Olsen, som jeg var træner på det tidspunkt, havde været ude at se mig nogle gange. Så det var selvfølgelig den vej rundt. De kendte mig. Det var slet ikke klar, hvad de gjorde. Så for mig kom det som fuldstændig chok i virkeligheden.
havde på det tidspunkt været både i dialog med Lyngby og også B103, men Brøndby var selvfølgelig det, jeg ville. Ja. Både fordi, at det var det hold, som jeg, hvad skal man sige, holdt mest af, og det var det hold, jeg fulgte mest, og det hold, jeg også var ude at se indimellem, og så selvfølgelig også, fordi det på alle måder var det mest interessante hold. Mm. Så derfor så var jeg ikke i tvivl, da henvendelsen kom, at det var, at det skulle jeg selvfølgelig prøve. Ja. Og så går årene sådan igennem, ja, 90'erne. Der sker jo mange ting i, ja, Brøndby i de her år. Altså, det gør der. Nogle nedslagspunkter? Nej, ja, man kan sige, at det er klart, Interbank og fyring af Morten der i 92 markerede selvfølgelig en kæmpe nedtur for klubben, og så skulle man ligesom starte forfra, lige pludselig havde man ingen penge til at hente spillere, og Ebbe kom ind og skulle bygge et hold op igen, og man havde nogle unge spillere, som man gerne ville køre ind. Så det var ligesom den der lange rejse, vi sammen tog ud på. Vi havde stadigvæk et godt hold, skal man bare lige huske på. Ja. Altså, så selv i den efterfølgende sæson, der spillede vi jo mere om Danmarksmesterskabet, men der gik så alligevel lige noget tid inden. En mellemsæson dengang er ikke, hvad det er nu. Nej. Det var også en helt vild sæson, den der i virkeligheden. Men jeg tror, i virkeligheden noget af det, som var det aller vigtigste, der skete i den periode, det var jo, altså, det skete faktisk to ting. Det ene, det var Brøndby Support blev etableret og voksede så bare, altså, stor på meget, meget kort tid. Altså, lige pludselig så det var bare sådan en bevægelse. Der var også, når det var, vi var ude og spille sommerkampe i Danmark, som vi gjorde hen over sommeren, træningskampe mod mindre hold og så videre. Jamen, så stod der jo rask væk en 3-4.000 tilskuere, når det var, vi kom i en lille Serie 5-klub eller sådan noget. Altså, det var helt vildt, ikke? Altså, så hele den der bevægelse var bare enorm. Og så var det jo også der, hvor det var, at kampene mod FCK, de blev ligesom født. Altså, det var der, FCK blev født. Men det var også her, vi spillede tilbage i 93, spillede den første rigtig store kamp mod FCK, som vi jo desværre tabte. Men hvor vi havde et fyldt stadion, og ligesom havde en kamp på et andet niveau, end man normalt så dengang. Mm. Og det var ligesom startskuddet. Altså, det var startskuddet på rigtig mange ting, lige præcis de der år. Et nyt stort hold, kampe mod FCK, Brøndby Support og så videre, så det var nogle virkelig sjove år. Ja, ja, er det egentlig blevet endnu sådan mere vildt at se tilbage på nu? Altså, nej, jeg synes det er sjovt. Eller vidste du det godt, at du var i det? Nej, slet ikke. Altså det man ser det ikke, når man er i det. Det er jo først bagefter, man kan reflektere lidt og sige, hold da op, det var faktisk det, der skete jo i virkeligheden. Men det er jo sjovt, når det er, man oplever fansene i dag, altså, som er så stærke på trods af at vi selvfølgelig også har et Brøndby i dag, som ikke har vundet mesterskab i en længere periode, og også har udfordringer ind imellem og så videre, at så oplever man stadigvæk den der fantastiske support, der er blandt fansene og så videre. Og det kan man godt føre tilbage og sige, jamen, det var faktisk noget, der startede. Det startede faktisk der. Det var der, hele den der bevægelse, der blev grundlagt. Og det kan man selvfølgelig godt være lidt stolt over. Ja. Det der med fansene, det synes jeg er ret fedt, du nævner. Altså, hvordan påvirkede det jer som spiller? Altså, kunne I bruge det aktivt? Det taler vi jo meget om i dag, men I gik jo fra 0 til 100. Ja, ikke? Jamen, det var helt vildt overhovedet galt. Altså, det betød da alt for os. Og var jo også med til at gøre Brøndby Stadion til sådan et fort for os i virkeligheden i en lang årrække. Og jeg kan jo stadig møde spillere, altså ikke bare, men landsholdsspillere, som har spillet her for deres respektive klubhold, måske inden at danske klubhold, inden de blev solgt til udlandet, som sådan helt spontant, uaffordret, kommer hen og siger, dengang der i 90'erne, at komme på Brøndby Stadion, det var bare, nej, hvor var det bare op ad bakke, og svært og hårdt, og det var både fordi, vi havde et godt hold, men det var også fordi, at der var den stemning på stadion, som der var dengang, ikke? Ja. Altså, det var helt vildt. Ja. Det var virkelig sjovt at være en del af. Ja. Du endte jo med, så siden skiftet fra Vandløs, faktisk at vide din karriere til Brøndby. Ja. Altså, var det bevidst, eller? Nej, det var ikke et bevidst valg. Det var bare sådan, tingene udviklede sig på en eller anden måde, at lige pludselig, du ved, så var man oppe i årene, så var lige pludselig 28, og børn og familie, og så blev det sådan, sige, okay, jamen, hvis jeg skal ud, og det var ikke, fordi jeg talte selvfølgelig også indimellem med Per om det, at hvis jeg skal ud, så skal jeg også ud til noget, som er større, sportsligt og bedre, og også økonomisk meget attraktivt osv. Du ved, så jeg satte også en overlægger, som var meget høj. Og så var der måske også nogle ting i virkeligheden, som gjorde, at tingene så alligevel ikke gik den vej, som de måske kunne have gjort i virkeligheden i forhold til udlandet.
både i timer omkring landsholdet for eksempel, hvor jeg var inde, og så var jeg også lidt uheldig med nogle skader, og fik måske heller ikke de landskampe, som kunne have banet vejen for et udlandsskifte. Mm. Så det er jo også en del af historien. Og da det sagde, at jeg først begynder at komme over 30 og så videre, så har jeg også, jeg har noget uddannelse kørende, jeg har virkelig nogle andre, helt andre karriereplaner i forhold til fodbold. Og jeg havde på det tidspunkt heller ikke nødvendigvis lyst til at skulle slutte af med at tage 2 år i anden bundesliga for at sige et eller andet, og tjene lidt ekstra penge og så videre. Der ville jeg noget helt andet i forhold til en civil karriere, så på den måde så endte det der et eller andet sted. Men det er jeg jo ikke ked af overhovedet. Nej, altså nærmere måske lidt stolt af, fordi det er jo mere sjældent i dag i hvert fald, end spiller af så mange år i samme klub. Jo, men det, selvfølgelig er jeg stolt, men det er klart, vi havde nogle spillere der, som ligesom var med hele vejen op igennem. Kim Daggaard også spillede rigtig mange kampe. Mogens, som jeg jo kom samtidig med, var jo lidt længere tid end mig i Brøndby, og Kim selvfølgelig giver sig selv, Ruben Barker og så videre. Så der var alligevel en gruppe af spillere der, som ligesom var med hele vejen. Mm. Og som måske også gjorde, at det så var meget naturligt, at man blev et eller andet sted, fordi vi jo blev ved med at præstere indtil allersidst, hvor det var, at vi så faldt en lille smule. Og på det tidspunkt, der, det var måske også der, hvor det var, jeg tænkte, okay, jeg har sådan set vundet alt det, jeg skal og kan med Brøndby, så er det ikke på tide nu og begynde at kigge mod nogle andre muligheder. Mm. Men det var så ikke udlandet på det tidspunkt, der var interessant for mig. Nej, du har haft mange fantastiske holdkammerater. Vi har fået namedroppet en del af dem, det er jeg glad for, fordi det viser bare, hvor mange vildt dygtige spillere Brøndby havde op gennem 90'erne. Er der nogen, som du... Altså, jeg ved godt, du ikke er meget for at pege dem ud, men sådan, er der nogen, som alligevel står tydeligt i hukommelsen på den ene eller den anden måde? Ja, men det er klart, at man kan sige, og som den spiller jeg var, der havde jeg selvfølgelig en spillemæssig meget nær relation til mine angriber, det siger sig selv. Jeg havde også en meget tæt relation til Søren, som vi selvfølgelig opbyggede et eller andet i vores højre side, der hvor det var, vi kunne nogle særlige ting. Så det er klart, ham kan jeg ikke komme udenom, og så er der selvfølgelig alle de angriber, som jeg har spillet med, Peter Møller, Ebbe Sand, Ben Christensen, Peter Gravlund, Frank Pengel, og så, altså virkelig, virkelig mange super dygtige angriber, som har været med til at gøre mig god, men som jeg selvfølgelig også har været med til at gøre gode et eller andet sted. Så, men altså igen, jeg mener, det er jo muligt altså at begynde at skulle fremhæve, fremhæve nogen. Man kan sige... Hvad med uden for banen? Altså, fordi jeg tænker, nu talte vi om Dan Eggen som en fed karakter. Altså, der var jo også en Usche og sådan nogle typer. Altså. Ja, men Usche var noget særligt. Altså, man kan sige, spillemæssigt, så er han måske den aller, altså helt sådan enkeltstående, topniveau-mæssigt, den bedste spiller, jeg har spillet sammen med. Mm. Jeg har spillet noget kun at spille sammen med ham de første par år, mens jeg var her og så videre. Men det er klart, han var noget helt ekstraordinært, og det er han jo også sådan historisk i en superligamæssig sammenhæng. Men ellers fantastisk kammeratskab hele vejen rundt. Det er klart, vi havde en Tommy Skram for eksempel, som var vildt sjov. Altså, Tommy er måske den sjoveste spiller, vi har haft i omklædningsrummet. Og jeg sad faktisk ved siden af ham, det er måske netop derfor. Du hørte på det. Ja, præcis, jeg hørte på det, ikke også? Og vi kørte også, ofte også sammen til kampe og sådan noget. Men altså, Peter Møller også en spasmager. De er der jo, Frank Pengel og så videre, også nogle skæve karakterer og så videre. Men altid med et, synes jeg, altid med et super godt kammeratskab hele vejen rundt. Ja. Og nu er der jo stadig en bjur nede i omklædningsrummet. Det er ikke dig. Nej. Selvom du har været herude senere i karrieren som sportsdirektør, men nu er det Peter. Ja. Hvordan er det for dig at se, nu er det Sønneke? Jamen, det er jo på mange måder noget specielt, også for mig. Jeg kender klubben så godt. Jeg ved, hvad den har at give ham et eller andet sted, men jeg ved også, hvor svært det kan være som ung spiller at skulle brænde igennem her. Han har allerede oplevet meget i sine meget unge år, kan man sige, herude, både i forhold til at få succes, men også i forhold til at få nogle knups og opleve, at man kommer op i en trup, hvor man ikke bliver valgt til som den første, men skal forsøge at kæmpe sig ind på hold og så videre. Men altså, han er på en rejse, og han skal selvfølgelig skrive sin egen fortælling, og jeg håber, den bliver mindst lige så god som min egen herude, men det må tiden vise.
Hvor meget havde I det der op i overvejelserne med, om det skulle være Brøndby for Peter? Fordi du ved også, der hviler jo også, når man hedder Bjur herude, ja. Altså der hviler jo også nogle forventninger. Ja, og det ved jeg godt, og det var også et eller andet sted noget, som jeg, hvad skal man sige, var meget opmærksom på, da det var, at han skiftede herud som U19-spiller, men der var jo ingen tvivl for ham. Altså det var jo hans hjerte et eller andet sted. Han havde masser af henvendelser fra en lang række andre klubber. Men da Brøndby først kom, altså, så var der jo ingen tvivl, at det var jo det, han ville, fordi det er jo også den klub, han er vokset op med. Det er det stadion, han kender allerbedst. Det er der, hans hjerte ligger et eller andet sted. Så da de først kommer på banen, jamen, så kan det godt være, at der er andre klubber, som også er spændende, med fantastiske tilbud, måske endda endnu bedre tilbud. Men der var ingen tvivl hos ham, og derfor så var jeg også sådan, at hvis det er det, du vil, så skal du gøre det. Ja. Må jeg lige fortælle en fantastisk anekdote nede fra Brakke her til sidst? Meget gerne. Jeg sidder over på sponsorsiden, og der sidder jo ligesom nogle fans på hver side af stadion, og der sidder to rækker foran mig, en gut i en Ole Bjur-trøje, ja. Med totallet og Bjur stående. Og så tager jeg et billede af ham, af hans ryg, da Peter står og bliver skiftet ind nede på banen. Der var langt ned, det var meget mærkeligt stadion dernede i Brakke, men... Man kan godt se, at der stod Peter på sidelinjen, og så sad der ligesom en mand med en bjurtrøje. Og altså, der var tårer i øjenkrogene på mange af folkene deroppe, da han kommer ind og scorer. Ja. Det kan godt være, at vi tabte, og du ved, det var, vi havde ikke rigtig været i nærheden af noget. Men det var et specielt øjeblik for mange, det der. Ja, ja, men det, og det, og det glæder mig altså, helt vildt. Også det med, at der stadigvæk er en bjurtrøje rundt omkring på stadions. Men nej, selvfølgelig først og fremmest at netop, at han fik sin debut, og han fik scoret det mål. Og han, ja, med lidt held, så kommer der forhåbentlig mange flere af de øjeblikke. Det tror jeg faktisk på. Det må vi jo håbe, Ole. Det bliver i hvert fald spændende at følge ham, og det var en fornøjelse at tale med, nu skulle jeg lige til at sige gamle Bjur, men det vil jeg ikke kalde dig, den første Bjur i Brøndby. Det synes jeg lyder bedre. Ja, det tænker jeg også. Gammel er du ikke. Der er jo masser af år til at tale om flere af de her. Absolut. Det har været hyggeligt at være her. Det kan være, at vi næste år tager en omgang mere, og så skal du finde en ny kamp. Der er mange at vælge med. Der skulle være nok at vælge med. Tak til jer, som lyttede med til den her tredje udgave af vores legende podcast Min Største Kamp, som vi laver i samarbejde med Odset. Næste gang, der kan I høre på en af de mange gode spillere, som Ole spillede sammen med, nemlig Per Nielsen, som også var med i Liverpool, men som godt nok har valgt en kamp fra nullerne. Så kan man så tænke lidt over, hvad det er for en kamp. Men jeg vil bare gerne sige tusind tak, fordi I lyttede med. Tusind tak til dig, Ole. Tak fordi jeg måtte være her. Vi lyttes ved på genhør.